Jeg ved godt, jeg sidder i en sports t-shirt, men det er fandme ikke fordi, jeg er ude at løbe, man. Fuck this shit. Hej alle sammen og velkommen til denne video på RNC. I går der så jeg sådan en anmeldelse af Angry Birds. Så siger ham der anmelderen, at det er en lortefilm. Hvad siger du? Og de der børn, som har plakater derhjemme og alt sådan noget, de vil sikkert godt kunne lide videoen. Hvad er det kun børn, der må have sådan noget her, hva'? Hvad fanden er det for noget? Jeg beklager, jeg ikke oplevede det sidste uge. Jeg havde lige et LAN party, jeg skulle afholde med nogle venner. Ja, jeg har venner. Inden vi starter, så vil jeg lige nævne, at nomineringerne er i gang til Guldtuben. Det er ikke fordi, jeg sidder og tigger her, at I skal sidde og stemme på mig, vel? Men vil I ikke godt please stemme på mig? Ej, I skal selvfølgelig have lov at stemme på dem, I vil, men det vil være mega fedt, hvis I vil have lyst til at stemme på mig som årets mest lovende. I dag, der vil jeg kigge tilbage på nogle sjove oplevelser, jeg har haft med Pokémon Go. Fuck, jeg har fuldstændig glemt at se mit lys op. Jesus! Forbandede ledninger. Ej, nu er mit bord i vejen. Ah, mit knæ. Ja. Jeg er lige om lidt. Så, nu kom der sat med lys, så kan I rigtig se, hvor grim jeg er. Men ja, som sagt, så kommer der en Pokémon Go video i dag, hvor jeg kan gøre tilbage på nogle sjove oplevelser. Fordi alle YouTubers laver de her slags videoer, så skal jeg jo også lave dem, fordi jeg skal være i de der views der, du ved. Til at starte med, der kan jeg fortælle, at jeg bliver nødt til at spille for min iPad. Jeg ligner seriøst den største nar, når jeg går udenfor med den her. Det er altså sådan her, hver gang jeg ser nogen komme gående imod mig. Du har ikke set noget. Det er bare lidt svært at skjule det, man laver på sin iPad udenfor, når folk lige går forbi. Se, han spiller Pokémon Go. Nej, jeg gør dig. Hold spørgsmål, jeg kan sgu da se det på din skærm, mand. Motherfuck. Firmaet, der har lavet Pokémon Go, har desværre gjort spillet tilgængeligt til min mobil her. Så det er en meget pæn måde at sige, at min mobil er lort på, så tak. Tak! Hver gang jeg ser nogen gå ned ad fortovet med sin mobil, der tror jeg altid, at de spiller Pokémon Go, så er altid sådan hey, du spiller sgu da Pokémon Go, man! Ja, sådan! Hvad det hedder det her? Knytnæve? Nej, det hedder det ikke. Brofist? Ja, det hedder det. Fuck mig, man. Stikker med knytnæve. Fuck, tænker jeg lige på. Og i nogle tilfælde, der er det bare en mand, der er ved at få skilt ud af sin kone, fordi han er ved at komme for sent hjem. Sikkert fordi han spiller Pokémon Go. En af de der Pokégyms, man skal overtage, det er faktisk kirken lige herovre på den anden side. Så hvis jeg vil overtage det der Pokémon Gym der, skal jeg så gå ind og udfordre præsten til en eller anden Pokémon dyst eller sådan noget. Velkommen til denne søndags prædiken. Og så kommer jeg bare lige med sådan en ninja spark, bare lige sparker døren ind til kirken. Jeg udfordrer dig til en Pokémon kamp. Og så smider han lige det der præstetøj der. Yeah. It's on now, bitch! Men alt i alt den tid, at spillet allerede har været ude, der har jeg faktisk haft en god oplevelse med spillet. Lige bortset fra, at hver gang jeg finder en Pokémon, så går signalet på min iPad, og så løber Pokémon ikke frem, og det er fucking irriterende. Og så doven som jeg er nogle gange, der ligger jeg bare i min seng og spiller. Okay, det lyder faktisk lidt forkert, det der ligger i sin seng og spiller. Men jeg ligger bare sådan her. Da jeg startede spillet for første gang, der var det til LAN party, hvor min lillebror han lå i sin seng og stadigvæk sov, så vækker jeg ham op sådan her. Kasper, der er en Bulbasaur i dit flæs! The fuck? Nå, men nu vil jeg tage at ramme jeres oplevelser op med Pokémon Go. Pikachu er rimelig tit ude i min have, så vi har masser af mennesker ude i vores have også om natten. Prøv lige at overveje, hvis han gik op til jeres vindue sådan banket på. Er det okay, at lige fanger jeres Pikachu ude i haven? Yes, mor? Tog med til Bilka for at fange Pokémon, så min mor troede, at jeg endelig ville hjælpe hende med noget. Hvad fuck tror du selv, mor? Når min bror og jeg er på jagt, virker hans mobil aldrig. Han bliver skidesur, og det er bare så morsomt, imens jeg får en masse Pokémon, så stops. Bitch! Jeg bor ude på landet, så jeg kører mindst 10 km, før jeg kan se en Pokémon eller Pokestop. Det er ikke lige frem et minde, men weed der smoker weed, det er da bare fantastisk. Smoke weed every day. Jeg var ude at gå i 2 timer med min hund og fandt ingen Pokémon, og så da jeg gik hjem, og der er cirka 100 meter hjem, så fandt jeg Pokémon for cirka hver anden meter. En af dem var en Charizard, der stak af. Det stod mig ikke, og så var jeg nok blevet lidt sur. Spillede FIFA og havde en controller lige ved siden af, og i halvlejen gik jeg ind og så, at der var en Pidgey, der sad lige ved siden af controlleren, som om den var med. I'm gonna kick your ass! I går tog jeg en gym, da jeg så kom hjem og satte mig, var den ikke min mere. Fuck my life. Ja, det er fandme hårdt at skulle gå 5 meter ud af sin dør, jeg kender det, det er for sat. Jeg sidder derhjemme og fanger Pokémon. I like you, mate. I like you. Jeg gik ind i en stald for at fange en Pokémon, men så fandt jeg ud af den Pokémon, jeg ville fange bare var en hund. Det bankede på døren den anden dag, og 2 unge drenge spurgte, om de måtte benytte min baghave til at fange en Pokémon. Jeg sagde pænt nej tak, og smækkede døren i. Pokémon Go har taget overhånden. Nej, det har ikke. Fisk, du ved ingenting. Hold nu kæft, det er pisse normalt. Så rend ud på motorvejen og leg med din fucking Pikachu. Da man besluttede sig for at tage til København for at fange Pokémon, stod på serveren nede, så der var ingen at fange. Jeg har lavet spilt. I'm gonna kill you until you die. Jeg kørte en dværg ned. Min chef kaldte mig til møde, fordi der var et gym inde på lageret, så skal vi lige battle. Kæft mand, din chef, han er fucking fed mand. Jeg var ved at køre frontalt ind i en cyklist derude og jage Pokémon. Okay, jeg kørte i den modsatte retning uden lys og kiggede ned på mobilen. Men puha, hvor han kunne skælde ud. Hvad fanden laver du mand, du cykler ind i min scooter. Mine æbler faldt ned på vejen, og laver du min æg. De er fuldstændig smadret på vejen, for alt jeg bliver sur, når jeg kan ikke få luft. Det var alt for i dag, drenge og piger. Jeg håber selvfølgelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så husk endelig at tjekke beskrivelsen ud, og det der lille i oppe i
Yonder outroen, det vil være en stor hjælp. Tusind tak fordi I så med. I må have en fortsat god dag. Kliptomaten? Nej, det er kliptomaten. Åh, kliptomaten. Nej, kliptomanen. Hvad sagde det? Kliptomanen. Kliptomaten. Nej, der er ikke nogen tomat. Det er kliptomanen. Du siger lige. Nej, jeg sagde, det er ikke kliptomaten. Det er kliptomanen. Åh, kliptomaten. Der er ikke noget T-E-N. Det er kun E. Hjælp! Tomanen. Tomaten? Ikke tomaten, tomanen. Tomaten. Jeg giver snart op. Nej, tomaten. Nej, der er ikke nogen tand til sidst. Der er kun en tomanen. Mor!